AL-fans og alle mates. Jeg håber, I nyder det gode vejr lige nu. Det gør jeg så også. Det gjorde jeg så lige. Nu vil jeg lige hurtigt hoppe ind og lave en unboxing af Razers Goliath. Jeg tror, det udtalelse mig lige. Sorry, hvis det ikke lige er 100% sådan. Men som jeg så har fået ved nogle gode venner, jeg har. Så, men nu går vi lige i gang her. Det er sådan en krabat her. Shit, den er godt nok stor. Så ser vi Razer Goliath. Der er en pige. Wow, hun ser da pænt godt ud. Så er der en Speed Edition, de der lavet Speed Edition. Og så Control, de to. Så her, det her er en Speed Edition. Det er ikke så V2. Det er ikke V2, som I ser her. Det er en bare normal Speed. Så nu vil jeg lige hurtigt gå i gang med unboxing. Det bliver lige en hurtig en her, for jeg skal ud og nyde det gode vejr, når vi har 37 grader. Eller 37, det går rigtig 27, det går rigtig godt. Så det her. Lige 2 sekunder. Det her. Var der noget nede i? Jeg vil lige stikke hånden nede i. Så sagde den, sidder den fast. Nå. Men så her. Der har vi den så. Den flotte bandit. Og den kan anbefales. Hvis I spiller Counter-Strike Source, så ved I, at Absalon, som er Glaive, Jokeren, Huden og Frost, de har den, og Kevin. Og den kan i hvert fald anbefales. Det her, de har Speed V2, skulle jeg mene, og så er det Large. Det her, det er bare ikke Speed, det er bare Speed, men ikke V2, for vi vil gerne have en lidt tykkere. Så det var alt det, jeg havde i dag. Så skal vi lige hurtigt samle den med en SteelSeries QCK. Og det er en heavy, den jeg har. Sådan der. Så er det, hvis I hurtigt kan se det er lidt svært. Så hvis I ser, så er der faktisk, den er bare en lille smule større. Men ellers det var alt det, jeg havde i dag, så jeg håber, I får en god vejr, og nyder det gode vejr. Ses.